Du der. 2 felter frem og 1 til siden. Tak skal du have. Du der, smadrer ham den anden. Nej. Au for satan! Haha. Hvad er det der for et ondt spil? Du ser grim ud i det der tøj. Og forresten, Ja, hvad? du ser stadig grim ud. Hvad skal du i vinterferien? Ikke noget selvfølgelig. Jo, jeg skal faktisk til Gran Canaria. Og der er faktisk meget varmt. Hvad har hun gang i? Det ved jeg ikke. Nu skal I høre en hemmelighed. Jeg går på biblioteket. Men, hun er mærkelig. Det giver